Jeg forstår godt, at man kan være spændt og nervøs, når man starter på uni. Det har jeg gjort dig selv dengang. Og hvis jeg skulle sige noget, det ene, der er lige starter, bare roligt, det skal nok gå. Der er 200.000 mennesker her i Odense, og over 40.000 af dem er studerende. Det er meget fedt. Jeg er allerede klar på at møde nogle nye mennesker og opdage og tage på eventyr gennem den her studiestartstid. Siden letbanen kommer, så bliver det nemmere for mig, når det regner eller sådan noget, så kan jeg da cykle med på letbanen. Så er det da en let måde for mig at mødes med nogen inde i byen, så det bliver da totalt min livlinje til alt, jeg skal foretage mig herinde i Odense. Jeg synes virkelig, at det føles mere som at bo i en storby. Fællesskabet på SDU er rigtig godt. Der er sindssygt mange mennesker, som er ude og lave alt muligt gennem deres studiestart. Altså for mit vedkommende, så er det nemt for mig at få mit liv til at hænge sammen, fordi et letbane gør bare, at jeg kommer alle de steder, man faktisk skal hen.